Hej. Det første vi skal gøre er at hælde 3 gram NaHCO3 ned i 250 ml demineraliseret vand. Okay, boss. Du skal sige det meget pædagogisk. Ej, er det mig, der skal snakke nu? Jeg skal sige. Og du kan godt stå med den der sammen. Det jeg nu gør, det er, at jeg putter... Det første jeg gjorde var at gøre rundt i den her og det har jeg så gjort. Og nu vil vi suge noget af vores smukke carbonatopløsning op i den her pipette. Så skal der stadig komme op dernede fra. Nå, vent lige. Jeg kommer op, så siger jeg For at få hvor mange milliliter? Og for 10 ml vand. Du skal se det lidt chokeret. Ja, men så nitrogen. Så er det nitrogen. Det er meget vigtigt, at vi får 10 ml. Ej! Vi smider nu vores opløsning af hydrogenkarbonat ned i et rent glas. Nu hælder vi så 30 ml demineraliseret vand op i det glas. Ja, der var med den her. Og så tager vi det op i vores opløsning. Så du skal sige den fjern, der er 3 liter. Ja. Så 3 dråber med metylorange og Carbonaopløsningen, som vi lige har lavet, som jeg skal putte 10 ml op i den her kolbe. Ja. Opløsningen bliver gul, fordi at HCP3- reagerer basisk. Vi stiller nu en magnet herned for at ryste vores vand. Ja, nu. Jeg har brugt 15 ml sandsyre ind i den her, og vi har så 10 ml tilbage.